Du tænker nok over, hvorfor Kasper han sidder med en kæmpe skål fuld af hindbærgelé med et headset i. Jeg ved ikke engang, hvorfor gør jeg det. Fordi i dag, der viser vi, hvordan I kan smule gamergear med til jeres ulidelige, mega kedelige voksenfester, som I er blevet tvunget med til. Kasper, yes. Du nok. Du blev tvunget med dine forældre afsted. Tit så kommer, når folk kommer over til jer, eller man kommer afsted hen, så har man jo tit noget mad med. Sådan noget arrangement. Ja, sådan noget, du ved, alle kender det. Det er pissekedeligt. Ja, hvad er det her, du så? Det er lasagne. Det er fandme smart. Så køber man en færdig lasagne og siger, den har jeg lavet. Jamen, vi skal have det her keyboard med. Det er endnu bedre. Nå, tager du den der? Ja. Jeg tænker måske, vi lægger en ned først. Ja, men du vil ikke gøre sådan, hvor vi kan patte siderne, så vi sådan ligesom bruger det som mursten. Men nu skal du lige tænke på noget, ikke også? Ja. Hvis nu de har sådan en varme, man lægger den på, så er det jo ikke godt, at bunden bliver varm, og du har den her gummi. Men det er derfor, prøv at se. Normalt så vi kan jo ikke tage et gaming keyboard med, for du putter jo ikke dit dyre gaming keyboard med ned i en lasagne. Så derfor så har jeg skaffet det her vandtætte keyboard. Jeg vil skide på, om det er vandtæt. Prøv at se, nu putter vi den her ned i gør. Ja. Kan du... Jeg moser den lige sådan der, okay. Så moser vi den flad her. Ja. Sådan her. Det er fucking godt, det der. Ja. Og så... Jeg fik lige lidt i øjet der. Så ligger du. Prøv at lægge den ned nu. Okay. Sådan der. Ja, op med den. Ja. Okay, du bruger bare grabben. Ja, det er nemmere. Men du skal ligesom mose, Jamen, jeg patter den nu for helvede, Sigge. Vi har to forskellige padding-teknikker, kan jeg godt mærke her. Vi patter det hele her. Hold kæft, det er smart, Sigge. Kasper, det næste, vi skal gemme, vi skal smule ind til den kedelige familiefest, det er musemånd. Vi skal have det hele med. Ja, vi skal selvfølgelig have det hele med. Jeg glæder mig til, at vi skal smule en stol ind. Har du nogensinde skåret noget før? Ja. Okay, sådan der. Vi skal udhule ind til musemånden kan være inde i fransken. Jamen, kan du lige prøve at tjekke, hvor rundt mus... Sigge, du nu dog. Vi skal lige tjekke, hvor stor musmåtten er, inden du gør noget. Helvede, jeg ved ikke, om det lykkes nu. Sigge, pas på for helvede. Så regler vi din side, Kasper. Jamen, jeg patter den lige her, så er jeg klar. Og så har vi noget gaffetæp. Ja, så gaffer vi den bare lige. Jeg våger arbejde! Sådan der. Det her, det er vores bud. Eller måske mest dit bud, Kasper. Okay, hvad fanden har du gang i her? Det her, det er en mus, jeg spiller med hver dag. Og du vil gemme den i en burger? Jeg vil gemme den ind i burgeren. Hvad er der inde i en burger, Kasper? Der er i hvert fald ikke en mus. Der er en chicken filet. Så jeg skal bare panere den her? Du skal bare panere den. Har du aldrig paneret noget før? Nej. Jamen, så skal du sætte her. No. Fjern nu den der. Vi skal have pankoen klar. Så tager vi noget æg her, ikke? Ja. Og det skal vi have herover i. Ved du godt, man kan ikke knuse den her med hånden. Ved du, hovedet kan du godt. Det gjorde lidt nasty der. Nå, hvad hedder det? Nå ja, det kan jeg sgu da fjerne. Jeg tænkte bare, du lige ville sutte det op der. Ej, nej, nu begynder den. Hold da kæft! Så skal det bare ned. Det er et trick. Og så over i pangoen. Nej, nu begynder den kraftedeme at sige lyd igen. Skal du have mere derpå? Vi skal have noget mere pango. Det er ikke nok pango. Pango! Hold da kæft! Og ved du hvad? Det kan godt være, at din mor hun så kommer ind og siger, hvad helvede, vi skal til fest nu. Hvorfor ser du sådan her ud? Og så kan du bare lige sige, prøv at høre, jeg vidste ikke, vi skulle afsted. Du har lige sagt det. Sådan der, nu er vi klar. Hvis I nogensinde skal gøre det her hjemme, så lad være med det. Okay, nu begynder det. Kan du se? Nu hopper det og danser dernede. Det er fucking farligt, det her. Prøv at, jeg har lavet så mange tops i mit liv, at det her, det kan jeg sagtens. Se, så begynder den der. Du skal bare stille og roligt lige vente den om. Nej, nej, nej. Sig for helvede. Jeg skal lige have mere til den her. Skal mere panko. Det er jo sjovt. Det der er helt, det ligner det. Nu kig. Så tager lige noget af det der ovenpå. Det der, det opdager mor aldrig. Mix. Nu putter vi lige vi kan godt dække noget af det her. Det der ude. Vi putter lige låg på. Der er jo ikke nogen i hele verden, der vil tænke, han har en mus inden den burger. Og hvis de tænker det, så er de jo sindssyge i hovedet. Nu har jeg lige hurtigt ryddet bordet her. Ja, det var da mig, der gjorde det, så det. Den her. Den er der ikke nogen, der har opdaget. Perfekt. Så skal vi have musen ud. Okay, hvor fanden gemmer vi den henne? Så jeg ved ikke engang, hvor den er henne nu. Skal vi teste, om den virker? Yes. Det var så hurtigt, du kunne få den frem der. Det er i hvert fald... Den ligner sådan en tandutirej. Skal jeg lige fjerne? Så tænker de, hvad fanden har du panko rundt om din tandutirej? Så put den ind i det store nu. Jeg plapper den i. Virker den? Den lyser. Setting up device. We're setting up unknown device. Prøv lige på BV-musen. Den virker! Den virker! Hold kæft, mand. Bare kom med den. Vi stikker den i. Godt. Så ser vi. Det er spændende nu. Setting up! We are setting up USB keyboard. Okay. How to...
How to panere keyboard. Nu mangler vi det sidste og det bedste. Og lad os lige sige, hvor godt skjult er det her? Det ved jeg ikke helt. Men det er det vigtigste, fordi du kan jo ikke sidde og se YouTube. Du kan ikke sidde og game, og så er der kæmpe meget lyd. Det er smukt, det er jo kunst det her. Sådan der. Det der cello, det siger sådan noget, fordi... Du ved så her. Kan du køre det? Den siger sådan... USB device not recognized. Nej, man! Det er fordi, at der kommer der er for meget gelé her. Altså, yeah. Vi har dræbt headsetet. Tusind tak, fordi I så med. 3 ud af 4 ting virkede. Vi ses i næste video.